Hej, jeg hedder Nasita, og jeg er 44 år. I 2003 fik jeg tilkendt førtidspension på grund af tilbagevendende svære depressioner. Og jeg har flere selvmordsforsøg bag mig. I 2012 var jeg på mindfulness-kursus hos Anja Østergaard i Roskilde. Før jeg deltog i kurset, var jeg det, man kalder svingdørspatient i det psykiatriske system. Det vil sige mange indlæggelser og meget medicin. Mindfulness-kurset har overordnet set ændret mit livssyn, og jeg er nu meget bedre til at rumme mine egne følelser, som ofte føltes som en konstant indre smerte. Siden kurset har jeg ikke haft kontakt med det psykiatriske system, for nu har jeg fået min egen værktøjskasse. Jeg kan derfor kun anbefale et mindfulness-kursus hos Anja Østergaard, som har firmaet mellem himmel og jord. Især fordi man tydeligt kan mærke, at Anja har stor erfaring med at arbejde med psykisk sårbare mennesker.